Den næste taler, det er Thomas. Værsgo, du har ordet. Tak for det. Ja, jamen, jeg hedder Thomas Lienkorrektur. Det er, at Naturbyg, som blev introduceret, er det, jeg startede for 17 år siden, men i dag er jeg rådgiver. Det har været de sidste 3 år, så det er uanset. Jeg har et oplæg om en ministerbestilling for Vejdirektoratet og blandt andet også Vejdirektoratet og Banedanmark. Nu koncentrerer jeg mig mest om Vejdirektoratet, som jeg har været involveret i. Og der kom simpelthen en ministerbestilling, som hed en insektmotorvej, og det kan man jo så kigge lidt på, hvad fanden er det, ikke også? Insektmotorvej. En ministerbestilling, som hvor vi fik at vide, jamen, hvordan der var ikke sådan videre dybde på. Det var bare insektmotorvej, og det var på et projekt, der hed E45 rundt om Aarhus. Et vejudvidelsesprojekt, som går fra 4-spor til 6-spor. Og det var et pilotprojekt. Så, det var simpelthen projektet, og erfaringerne, de skulle bruges i andre projekter. Og der er 8.000 km motorvej, eller vej, langs her. Og det, der var ideen, det var at lave en korridor, sammenhængende korridor. Vi fik det så sådan lidt oversat til intern, så vi sådan lidt kunne bruge det. Det var, jamen, kunne det ikke være et forsøg på at lave nogle permanente levesteder i den fulde strækning? Så det var sådan lidt mere håndgribeligt. Så intern, når vi snakker, kalder vi det ikke en insektmotorvej, men kalder det et forsøg på at lave permanente levesteder langs med infrastruktur. Og i kontekst, jamen, der blev jo brugt milliarder på at bygge veje, og et eller andet sted, jamen, hvis nu man gjorde en indsats, kunne man så ikke gøre det lidt bedre for insekterne i forhold til den måde, man havde bygget veje på førhen. Så det var ligesom øvelsen. Ja, men der er nogle reaktioner på sådan noget, når man sætter sådan noget i gang. Det er jo, det kunne være det dyrt, det er noget rod, trafiksikkerhed. Hvad med erosionsfare? Fordi hvis vi begynder at arbejde med, man kan sige, det jeg kommer til at snakke om, er ikke så meget tiltagende, fordi der er rigtig mange tiltagende. Den går jeg faktisk ud fra, I selv ved rigtig meget om. Jeg har taget noget med tilbage efter til at kigge i, hvis det er. Men jeg snakker mere om processen og fremdriften i det at forsøge at implementere det her i en virksomhed, som er drevet af ingeniører. Insekter på forruden, de dør. Jamen, hvorfor laver I noget, hvor de dør? Det var også, jamen, det må være sprinklerfabrikanternes lobby, et eller andet, der har været i gang. Der var virkelig meget. Men der var et lille et, der hed tiltag, det skal ikke vente på forskningen. Så det handlede faktisk om at finde de lavest tænkende frugter, finde det frem, få det udbudt, få sat nogle ord på, få det prøvet af, få nogle priser på, få entreprenørerne til at vende tilbage. Og så den sidste, den kender I jo helt sikkert som landskabsarkitekt, det må ikke være væsentligt for dyrene. Så det var også en ting. Og det næste, det er også, hvordan formidler vi det her? Hvordan får vi det her ligesom, hvordan kan vi fortælle omverdenen, både intern og ekstern? Det var, altså, udfordringen var lige stor, intern og ekstern. Men der kom simpelthen en vejdirektør med en melding, som jo egentlig slog benene væk under os, som vi faktisk kunne bruge til at få fremdrift i projektet. Er det godt for insekterne, så er det pænt. Jeg kan huske, Torben, du skrev i dit indlæg til os her, det er noget, vi skulle med æstetikken guide. Er det det? Nå. Vi kunne alligevel ikke bare gå i gang, så man kan sige, kend din baseline, kalder jeg det. Screening invasive plantearter, det at gå i gang med at arbejde med biodiversitet. Jamen, vi kan bruge masser af penge i biodiversitetstiltag, men hvis det alligevel går tabt, fordi du ikke har håndteret de invasive arter i dit projekt og taget stilling til dem, så din investering, hvis vi bare snakker økonomi, den bortfalder simpelthen, fordi at problemet med invasive art, det er, at det er den femte største trussel faktisk mod biodiversiteten worldwide. Og man kan sige,
pointen, har jeg lige skrevet, det er, at det faktisk ikke er planten, der er problemet. Problemet er faktisk, at det er os mennesker med vores aktiviteter, der spreder de invasive arter. Så det at faktisk at begynde at arbejde med det, det var vores første nedslag. Det næste, det var en simpel, vi kalder det green og black analyse, hvor vi kiggede på hele strækningen. Vi kiggede på, hvor kan vi egentlig bare understøtte det, som der er i forvejen, altså nabonatur. Det kunne jo også godt være det grønne Danmarkskort, som er kommunernes arbejdsredskab. Det kunne også være, ja, nu er der jo lige kommet en udpegning. Den kom i sidste uge, tror jeg det var, på det nye trepartsudpegning. Jamen, har vi arealer, der ligger op ad det, jamen, så er det jo et sted, hvor vi måske kunne sætte ind. Der er også andre projekter i Vejdirektoratet, som arbejder med, kan man sige, artsrig infranatur. Jamen, og så igen, Jakob, du var inde på assisteret frøspredning. Der er faktisk arealer ude på motorvejen. I skal lige vide, en vej er jo et vejareal. Og det vil sige, det betyder, at der kan ikke være paragraf 3 områder. Det kan godt være paragraf 3, hvis du kigger på det med undersøgelser. Men ikke nødvendigvis registreret som. Men det betyder jo sådan set, at arterne er der. Men når vi så kommer med et vejudvidelsesprojekt, jamen hvad kan vi faktisk gøre der? Så assisteret frøspredning, det var noget med at pille det her af, og så med det samme bruge det nogle andre steder. Eller i hvert fald forsøge på det. Så det ikke bare gik tabt i den store jordlogistik. Så er der jo black spot-delen. Det er, jamen hvor er det svært? Det kan være, at nabopåvirkningen fra landbruget, der er helt op ad vejen. Men det er næsten umuligt at lave et tiltag, der rent faktisk kan lave den her korridor af permanente levesteder. Den er uhyggeligt svær. Det er det sværeste sted at arbejde på et infrastrukturprojekt. Og så selvfølgelig arealer, der er små. Jamen, det er en af de store barrierer, det er fordi vi har noget bredde. Vi har længde, men det hjælper ikke noget, hvis bredden ikke er der. En anden pointe, det var at kigge på, at alt hvad vi rører ved, alt hvad vi gør, alt hvad vi beslutter, alt hvad vi investerer i, jamen det er, er det nogle ting, som virker i kort tid, eller er det nogle ting, som kan forankres og virke over lang sigt. Så det var indgangen til det. Jamen, nogle af de ting, vi har arbejdet med, det skal lige siges, at i hele, da vi startede projektet, det var jo kun E45, men det er jo altså meldt ud, at det er samtlige af Vejdirektoratets projekter. Og det er altså mange milliard projekter om året, hvor at der skal implementeres tiltag, hvor man gør det bedste, man kan, for at finde de lavest hængende frugter. Vi arbejder med det, vi kan kalde gamle penge og nye penge. I kan jo huske, at det her med ikke særlig for dyrene. Så det betyder, kan man kigge på de processer, man laver, hvor man egentlig bare kan ændre dem en lille smule, og så gøre noget, der er bedre. Det er jo den lavest hængende frugt. Det er jo gamle penge. Vi går ikke ud og spørger efter nye penge til forandring. Så nogle af de gamle penge, det var jo for eksempel sten, stammer og træstubbe, de blev jo kørt væk. De blev jo håndteret. De blev jo flyttet i anlægsprojekterne. Jamen, de skal der bare blive. De skal indbygges løbende. De skal lægges i rundt om regnvandsbassinerne. Så hvis jeg kører omkring Aarhus nu og begynder at se de første bassiner, der er ved at være klar, så ligger der sten, stammer og støde rundt om dem af regnvandsbassinerne. Så er der en anden sjov ting. Ikke indbygningssignede råmaterialer. Altså alle de råmaterialer, der ligger i veje, der bliver sløjfet, de kan jo selvfølgelig genbruges til genindbygning til at bygge nye veje ovenpå. Men der er altså også nogle af dem, af de råmaterialer, som er lidt forurenet. Skråningerne stå, og lad den gamle.
og får det under. Man kan lægge råjord ovenpå, så i vidt muligt, alt efter, kan man sige, muld, overskud, underskud, så forsøger man at lave så mange skråninger de rigtige steder uden muld. En af pointerne hernede, ja Jacob, den var du også inde på, det der med at gøre intet. Nogle af de steder, hvor vi havde black spots, der bruger vi, ja, de steder, hvor det var sværere at gøre noget, der bruger vi såning. Men faktisk de fleste steder, der laver vi ingen såning. Og det betyder, at vi får så det, der nu kommer til at indvandre, og så er det med tiden igen. Bare vente. Det samme med beplantning. Det er jo, at vi beplanter, hvis der er en grund til at lave en beplantning. Så målsætningen er, at der skal være et godt formål, lysindfald eller noget andet. Sidste ting på min liste her, det er balanceret ambition, kalder jeg det. Jeg synes faktisk, en vigtig ting i det, vi arbejder, vi har gjort nu, det her er jo, vi har jo kun 5 minutter her, så derfor er det jo begrænset, hvad vi lige når her. Men jeg synes, en vigtig ting, det er at fokusere mere på processerne, end faktisk målet, når vi arbejder med biodiversitet. Fordi at det er processen, der afgør, om vi lykkes alligevel i den sidste ende, når vi snakker anlægsprojekter i hvert fald. Og vi har lavet den her lille en her. Kunden vil gerne, men det må altså ikke gå ud over de menneskelige behov. Entreprenøren vil gerne, men det er simpelthen super svært. I skal fortælle mig, hvad jeg skal gøre i udbudsteksterne. Så har vi arkitekten. Vil gerne, men hvem skal jeg skuffe? Skal jeg skuffe bygherren, kunden? Hvem skal jeg skuffe i det her? Fordi det hele er et stort kompromis. Og det sidste ende, der har vi bygherren, der gerne vil, men det må bare ikke koste ekstra. Så man kan sige, det vi arbejder med, og det vi har gjort, det er faktisk måske at sænke bare lidt i forhold til vores egne ambitioner, men så opnå det opnåelige. Det var min ord.